Hej, og velkommen til Det Blå Hjørne. Med mig, Jack, og mig, Ray. I dette program, der diskuterer vi alt mellem liv og død. Det gør vi nemlig, og vi stiller store og små spørgsmål. Men mest store. Helt store, helt klart. Store spørgsmål og store svar. Så sæt dig godt til rette i sædet. Præcis. Og hæld noget te op. Ej, du vil faktisk også gerne hælde noget te op til mig. Det gør jeg da så bare. Lækkert. Tak, Jack. Nå. Hvad? Men skal vi ikke bare starte med det store spørgsmål? Jeg synes bare, vi skal starte det. Endelig. Hvad er meningen med livet? Hvad er meningen med livet? Det spørgsmål har stået på så lang tid. Det har det med. Og det har aldrig rigtig fundet noget ordentligt svar. Nej. Men spørgsmålet er så, har det et svar? Har det et svar? Det er jo et stort spørgsmål. Det er det nemlig. Tager lige en slurk i min te, inden vi begynder på det. Jeg bliver stadig lige rense stemmebåndet, ikke? Det er jo et farligt univers at begive sig ud i, kan man godt sige. Det er til sidst. Jeg tror helt klart, at der er mange forskellige holdninger til det spørgsmål. Jamen, det er der jo selvfølgelig. Ja, det er præcis. Altså, der er også mange religiøse tilgange. Det er der nemlig. Til hvad... Det bliver stort, ja. Altså, der er jo sådan både, at man... At i buddhisme, at man skal leve godt og leve i fred med sig selv. Præcis. Og indtil at man ligesom bliver ingenting. Det er jo faktisk... Det er ingenting. Det er jo faktisk den hovedmålet i buddhisme. Det er at man kommer op i nirvana ved at reinkarnere, nej, hvad hedder det? Og blive født igen. Og blive Genfødt mange gange. Indtil at man har opnået så meget fred i sig selv. Og så meget godhed nærmest. Ja, det er præcis. At man kan komme i nirvana, og nirvana, det er jo egentlig bare ingenting. Men det er det faktisk. Det er jo rent nok. Og hvad er så meningen ved det her? Ja, er det meningen, at vi bare skal væk hurtigst som muligt? Min holdning, Ja. det er, jeg synes ikke bare, man skal væk. Jeg synes, man skal nyde livet. Hvad er meningen med det? Jamen, det er jo rent nok. Vi kan blive ved med at stille. Man kan jo bare... Hvad fanden er meningen med det? Hvorfor ikke bare dø nu? Hvorfor ikke bare hoppe ud af vinduet? Præcis. Ja. Hvorfor ikke det? Men altså, hvis med kristens synspunkt, Ja. det er, at livet jo er en gave, Ja. som Gud har givet os. Mhm. Og altså, jeg er ikke et kristen menneske, sådan særligt. Nej. Men jeg synes alligevel, der er nogle gode værdier i kristendom. Præcis. Og en af dem er jo, at man skal nyde livet, mens det er her. Præcis. Jeg vil heller ikke sige, jeg er heller ikke den dansker, der går i kirke sådan hver søndag, vel? Nej. Men vi er jo kristne et eller andet sted. Så vi vil have en lille svag del af kristendommen inde i os. Det er vi jo meget her i Danmark. Men det er vi da. Der er vi jo faktisk Præcis. det, vi kalder kulturkristne. Er det ikke... Jo, det kan man godt sige. Er det ikke ord for det? Kulturkristne. Fordi altså, det er jo meget med, at vi ligesom ikke nødvendigvis kristne, men ligesom bare har taget en masse værdier fra det og ligesom brugt det til vores liv, fordi at vores samfund er ligesom bygget op på kristne værdier, tror jeg. Ja, lige præcis. Det tror jeg, du er ret i. Men svaret? Altså 42. 42. Okay. Det er meningen med livet. Det er meningen med livet. Det vil jeg ikke. Det var der nogen, der... Det er fandme et svært spørgsmål, synes jeg. Det er det jo faktisk. Ja, Men altså, det er jo også derfor, det er interessant at tænke over. Men det er det da. Fordi altså, der både kan være... Altså, om det overhovedet har et svar. Har det et svar? Ja. Det er jo det. Hvis nu man spurgte en alkoholiker, hvad tror du så, han vil svare? Jeg tror egentlig, han svarer meget det samme. Ja. Altså, det er ligesom heroppe i den vestlige verden, der er det meget det, at man skal bare nyde livet egentlig. Lige præcis. Og ikke bare nyde livet, fordi altså,
bare at dræbe andre, fordi man synes, det er sjovt, ikke? Ja, lige præcis. Det forstår jeg. Så altså, det skal man jo ikke gøre. Nej, overhovedet ikke. Så jeg tror lidt, det er, at man skal nyde livet, men gøre det i respekt for andre. Helt klart. Ja, lige præcis. Så, men altså, man kan sige... Han vil en alkoholiker. Jeg tror du er inde på noget rette der. Han vil nok også være ligeglad med, om han... men han er selvfølgelig ikke helt ligeglad med, om han dør i morgen, vel? Eller om han dør om 30 år. Men lev i nuet, tror jeg, han vil sige. Tror jeg også. Og ja, det der med at nyde livet. Nu har vi gentaget det et par gange, synes jeg. Ja. Jeg synes, det er også ligesom vigtigt, tror jeg, her i livet. Præcis, ikke klart. Men der er også sådan, altså... Det er ligesom et år på efterskolen jo. Ja. Der skal man leve i nuet jo, fordi ellers man er hurtigt væk. Præcis. Altså, og der er man hurtigt væk jo. Ja. Præcis. Og det er man egentlig også i livet. Så inden man får set sig om, så har man sgu ikke opnået noget. Nej, det er præcis. I livet, præcis. Som man gerne ville. Fordi altså, jeg tror faktisk, det er noget af det mest triste. Det er at ligge på sit dødsleje. Ja. Og bare... Ja, det kan jeg også se. Og tænke tilbage på sit liv. Hvad fanden har jeg egentlig lavet? Ja. Ja. Og tænkte, jeg har ikke fået noget ud af mit liv. Nej. Det tror jeg er noget af det mest triste. Det vil fandme være trist. Det er jo også ikke. Så, men det kan man også sige, det er jo det samme med sådan en efterskole. Men vi har i hvert fald et godt råd, ikke? Vi skal leve i nuet. Ja, det tror jeg, det er ligesom det mest kerneagtige, vi kommer frem til lige nu. Men men det var netop også det der et dansuraldigt, jeg faktisk har læst. Okay. Som hedder En hyldest til hverdagen. Aha. Kender du det? Det tror jeg ikke. Hvor du læste det henne? Nej, men det er bare et af hans kendte. Det er faktisk et af hans mest kendte, det tror jeg. Ja. Og det handler bare om, at han virkelig holder af hverdagen og alt i det. Og jeg tror ligesom, hans budskab med det er, at man ikke må glemme at hylde, eller ligesom at være en del af hverdagen. Altså man skal måske ikke glæde sig for meget. Nej. Til store begivenheder. For eksempel, vi har en fest her om små 3 uger, ikke? Jo, så skal man jo ikke bare sådan... Yes, nu glæder jeg mig til festen, nu kan jeg koncentrere mig om andet. Præcis. Og så kan man glemme at nyde, hvad der sker lige nu. Men det tror jeg, du er ret. Helt klart. Fordi så har man jo lige mistet 3 uger, ikke? Ja. 3 uger, det kan man faktisk godt bruge på noget godt. Det kan man jo. En hel del i hvert fald. Helt klart. Man kan lære at spille blokfløjte. Det kan man lære. Hvis det er det, man vil. Det kan man lære. Har du egentlig spillet blokfløjte? Nej. Jeg gik faktisk til det en gang. Gjorde du? Jeg gik til det, da jeg gik i børnehaveklasse. Og i første og anden, tror jeg også. Ej, det må være forfærdeligt. Jamen, det var faktisk meget... Jo, men sådan for dine forældre, tænkte jeg mere. Jo. Ja, jeg vil da sige, der kom der nogle mærkelige lyde fra mit værelse i ny og næ. Ja. Nej, jeg har da prøvet sådan lidt af hvert. Med blokfløjten, apropos, når nu du skyder den ind på banen, ikke, så... det er sgu da lidt mærkeligt instrument, synes jeg. Sådan blokfløjten. Og hvad er meningen med den? Hvad er meningen med en blokfløjte? Hvad fanden er meningen med en blokfløjte? Det er bare sådan en irriterende lyd, der bare hele tiden kører bare sådan... Præcis. Det er lidt ligesom tinnitus. Ja, præcis. Det er bare sådan en lyd, der ikke der eller sådan nogle piger, der bare snakker hele tiden. Sådan i baggrunden. Det er også tinnitus. Nå, hvor kom vi egentlig fra? Nu rører vi ude på et sidespor her, mand. Jo, at man skulle leve det. Ja, præcis. Det var det var. Og at man altså ikke bare nyde hver dag. Nyde hver dag. Hver dag. Fra klokken 6 om morgenen, der skal du nyde hvert sekund. Hvert minut. Nok hvert sekund. Det er nok lige lidt detaljeret, vil jeg sige. Hvert minut. Men altså, der er jo stadig tidspunkter, hvor man er nede, og man er helt vildt trist. Selvfølgelig. Så skal man jo huske... Altså, hvad gør man så der, hvis man er jamen, der kan man måske ikke nyde det så meget, men så kan man nyde, at man ikke har det dårligt og trist. Så kan man nyde livet mere, måske. Fordi at der ligesom er en modsætning til ikke at nyde. Altså, fordi at hvis der ligesom er... Hvis man bare har det godt hele tiden, så har man det måske ikke sådan vildt godt
hele tiden. Nej, det har man måske ikke. Der skal jo altid være noget, lige præcis. Der skal være noget godt, for der kan være noget Der skal være dårligt. en kontrast. En kontrast. Præcis. Det er et godt ord. Ja, det var godt. Nu synes jeg, det bliver meget filosofisk. Det gør det nemlig. Det er til sidst. Ja. Jeg har også læst Sofies Verden. Har du? Ja. Nå, for satan. Har du hørt om Nej. det? Har du ikke? Jo, jeg har hørt om det, jeg har aldrig læst det. det. Det er lektie til næste gang. Er det det? Ja. Okay, jeg prøver at få fat i den så. Sofies Verden. Hvad går det ud på? Jamen, det handler om en her pige, som begynder at få sådan en filosofikursus. Nej. Og det så starter bare helt på bunden med det gamle Grækenland. Eller faktisk, ja. Og så, det lyder tørt, mand. Jamen, det er faktisk ikke så tørt. Det bliver tørt, når man kommer 200 sider ind. Okay. Der var det sådan, der måtte jeg lige... Der må du lige. Og så måtte jeg lige nøjes mig igennem den. Okay. Hvor lang er den? Hvor mange sider? 500. Nå. Det er nemt klart. Det kan du godt lige klare på en weekend. Ja. Så skal jeg lige stramme mig ind i hvert fald, kan jeg mærke. Nej, men det er ikke noget, man lige kan læse hurtigt. Nej, jeg forstår det. Man skal også kunne forstå det, og det kan være, der er noget, man skal genlæse, ikke? Ja, jeg kan huske sådan halvdelen af, ja, okay. Der står i den bog. Det kan man bare se. Men altså, det er faktisk en meget god bog for sådan unge som os, at lære sådan noget filosofi og sådan noget. Og så kan man egentlig også få en bedre forståelse af verden, og hvorfor det er, som det er i verden, og hvorfor man synes sådan. Præcis. Det er jo faktisk meget interessant. Det var min mobil. Det var sgu din mobil. Skal jeg tjekke den nu? Ja, gør det. Det vil være... Det kan være, det er nogen, der gerne vil være med i showet. Nej, det var bare en mail, jeg fik. Det var en mail. Og jeg troede lige, jeg havde venner. Pisse og lort, var. Ja. Satans også. Nå. Nu er jeg helt ud af den. Ja, det gjorde jeg sgu fandme. Vi kom fra det der med, at man skal leve i nuet. Ja. Hvad med, når man sover? Hvordan kan man så leve i det? Nu når jeg tænker sådan døgnet rundt. Hvad hvis man lader være med at sove? Ja, men så tror jeg, man dør. Ja, det tror jeg. Ej, men det er jo sådan lidt... Sådan har jeg det nogle gange i weekenderne og sådan noget. Så er det sådan, så sidder jeg oppe sådan, og sådan, jeg vil lige se et afsnit af, af noget på Netflix, og så er det sådan... Så er det faktisk sådan... Jeg ser lige et til, fordi jeg gider ikke at gå i seng. Nej. Fordi så føler man spilder. Præcis. Man spilder sit liv. Det spilder sit liv. Hvor man kunne have set serier på Netflix. Ja. Men, altså, ja. Ikke fordi, altså, man kunne bruge det på noget bedre nok. Ja, men jeg skulle da hellere sige, nej, det ved jeg ikke, men så hellere se en serie, ikke, end at bare ligge og snue, ikke? Jo, det får man vel også noget livserfaring af. Det gør man da. Ja. Men altså, det kan man ligesom ikke gøre så meget ved. Men jeg skulle næsten lave sådan en statistik over en vis mængde folk, ikke, der måske sover et vis antal timer. Så man vælger en lille målgruppe, som måske sover 3 timer i døgnet, så er der en anden gruppe, der sover 4 timer, og måske en tredje gruppe, der sover 5 timer. Så kan man så måle sådan efter, hvordan... Nå, du med sådan lave et forsøg? Lige præcis, lave et forsøg, og måske se om hvem der får mest ud af sådan døgnet, og hvem der får brugt tiden mest. Men man kan jo ikke rigtig, man kan jo ikke få meget ud af livet, når man, når man bare sådan er totalt bumpet. Nej, det kan jeg faktisk. Det kan jeg også sådan, for der er jeg kyssesyge, ikke? Ja. Så da jeg kom tilbage, ikke, der var jeg jo bare sådan, jamen, det forstod, der var jeg stadig virkelig træt, ikke? Og der fik jeg jo ikke det fulde. Nej, selvfølgelig. Ud af man skal være, lige præcis. Så man skal jo både være til stede, ja. Men man skal også være fraværende nogle gange, bliver man nødt til. Helt klart. Der er igen den der kontrast og finde sådan en hårfin grænse. Præcis. Med hvor meget man ligesom skal være med i. Og ja, lige præcis. Og det, altså sådan er det med mange ting, at man skal blive også nødt til at sige fra til nogle ting, selvom man gerne vil leve livet. Præcis. Hele tiden. Men altså... Det bliver, ja, det kan jo være, man kan jo sige, ja, lige præcis. Men det kan man heller ikke, altså så går man ned. Så kom man ned. Selv den fedeste fest skal man kunne sige fra. Og sige, nej, måske ikke. Ej, okay. Det var, ej, okay. Men det kommer altså, selvfølgelig an på, hvor meget man fester og sådan, ikke? Jo, hvis man... Men altså... Ej, men jeg tror, du er ret. Men sådan... hvis det handler om det her, at sådan individuelt, ikke? Det er godt for hver og en, at måske lige have et alenerum, sådan i ny og næ.
Og lige sådan puste ud, og lige måske sådan gennemtænke alt hvad man har oplevet i dag, eller hvad vil man i morgen, eller hvad fanden er meningen med livet, kan man også tænke over, ikke? Ja. Ja. Men det er jo meningen med livet. Det er jo et meget bredt spørgsmål. Det er præcis. Og vi kom jo også meget bredt rundt. Vi kom vidt omkring, synes jeg. Så altså... Skal vi lukke den her for, Det synes jeg for ikke. den her uge? Og så jeres lektier. Simpelthen også til at tænke over, hvad er meningen med livet for dig? Præcis. Så hvad værdier finder du i livet? Undskyld, jeg bander, men hvad fanden er meningen med livet egentlig? Prøv at tænke over det. Det er okay, Ray. Ja, det er godt. Tak, Jack. Vi skal bare ikke bruge alt for Nej. Der er børn, der lytter. Der er børn, selvfølgelig. Nå, men skal vi ikke sige, at det var det? Og så ses vi jo bare i næste uge. Det gør vi jo. Til samme tid. Samme sted. Samme sted. Også. I det blå hjørne. I det blå hjørne. Sammen med Jack. Og Ray.